Hej Alexander fra Easyuse. I dag vil jeg præsentere 60'ernes T56 sneaker. 60'erne er et svensk mærke, der har lavet den her super fede low canvas sneaker. Den har to lufthuller her, så den er velegnet til sommerbrug. Den har en super fed syning detalje her på siden. Den har en gummi toe cap her. Meget fleksibel sål. Rigtig velegnet til i sommer. 60'ernes T56 sneaker.